Vi har så fået en opgave, hvor vi har fået en række tal, som er opgjort. Tallet er antallet handler i 4. kvartal af 2007 i 11 landsdele i Danmark. Så det antallet af handler med enfamiliehuse. Der har vi fået en række tal. Det er de her tal. Men i hvert fald, opgave A går ud på, at vi skal bestemme kvartalsættet og middelværdien for handler med enfamiliehus fordelt på landsdelene i Danmark i 4. kvartal 2007. Vi starter med middeltallet. Middeltallet har vi så udregnet ved, at jeg plusser dem alle sammen. Jeg kan lige gøre det for jer. Jeg har taget alle tallene fra tabletten, og så har jeg egentlig bare plusset dem. Og så har jeg så divideret dem med antallet af tal, jeg har fået, altså de 11 landsdele, jeg har fået svar fra. Og det giver altså et middeltal på 1054,91. I hvert fald, så har jeg lavet et kvartalsæt. Nu starter vi med ens observationer. Og det er altså så de tal, jeg har fået fra tabellen, som er 261, 687 og så videre. Det må jeg så teste ind. Bagefter har jeg så testet dem ind i numerisk rækkefølge. Så observationerne i numerisk rækkefølge. Og altså, så er det laveste tal, det er så 181, og det højeste tal er så 1976. Så har jeg også skrevet hyppigheden, men hyppigheden er konstant, kan man sige. Den ligger på 1. Fordi der er 11 landsdele, og jeg alle sammen kommer med et svar. Den er 11. Men så kommer vi så til, hvordan man udregner kvartalsættet i Aspire. Det er egentlig meget enkelt. Jeg har allerede gjort det, men jeg viser det for jer. Når man går ind, så tager man statistiske beregninger. Beregner. Gå helt ind der. Statistisk beregner. Statistik med en variabel, der hjælper sig. Og så går den antal lister, siger du 1. Så er det en x-listen. Så skal det være observationer i en numeristisk rækkefølge. Og frekvenslisten skal være hyppighed 1. Så man kunne godt bare trykke 1, fordi vi har jo kun 1, kan man sige. Så får vi simpelthen kvartalsættet ud. Vores tilfælde er minimumsværdien, den er 181, som jeg allerede har nævnt. Første kvartalsæt er 439, medianen er 1218, og tredje kvartalen er 1600, og maksværdien er 1976. Yes. Og jeg har simpelthen lavet boxplot over det. Det laver man også meget enkelt. Det vil jeg også lige vise for jer. I har jeres boxplot. I har jeres tomme plads. Der bruger I jeres, går ind og så vælger diagrammer. Så går ned her, og så vælger I en ekstra variabel, det er den nederste af dem. Og der vælger I så ind og vælger jeres observationer. Yes. Kom. Så får I den her, og så går ind og så vælger I bare boxplot. Så har jeg så fået medianen og det hele vist. Altså, midtværdien ligger herovre på 181 og topværdien der, medianen her på 1218. Og det er egentlig en meget god måde at kunne vise det på. Det var okay. Opgave B gik så ud på at tegne den samme figur i et boxplot for hver af de to fordelinger. Altså et boxplot, hvor at kvartalet, det 4. kvartal fra 2010, også har været inde. Der har jeg til gengæld fået middelværdien, topværdien, der har jeg fået middelkvartalsættets værdi og medianen og tredje kvartalsættets værdien, som ligger af 176. Middelværdien er så 116, og
Den højeste værdi er 1408. Yes. Og det gør du simpelthen ved at du har så fået de tal, så har jeg bare skrevet dem ind heroppe. Observationer, så har jeg bare kaldt det observationer 2, men man kunne måske have kaldt det observationer 2010, fordi det er dem på 2010 og de andre på 2007. Og så har jeg egentlig skrevet hyppighed, men det var ikke så. Det er lige men i hvert fald så har jeg skrevet, hvad de forskellige er. Minimumsværdien, første kvartal, medianen, tredje kvartal og maksværdien. Den måde I så får det ind i den samme samme boks. Og jeg tror måske jeg glemte at nævne, at I skal huske at trykke højre klik, sådan her, og så boxplot, den kommer så frem, når I har den. Hvis jeg trykker over på præplot, skal jeg trykke, og så kommer boxplot. Men i hvert fald, gå ned her, højre klikker, trykker tilføje x-variabel, og så trykker I bare jeres, så det er jo observationer 2 for mig, men det kunne godt have været observationer 210. Der, bum. Og det giver sig så de to over for hinanden. Man skal sige, at der er en bredere fordeling i de første observationer fra 2007, og den fordeling er så blevet mindre i 2010. Altså forskellen for største medianer rykket sig en hel del, er blevet en del lavere, plus at mindsteverdien blev endnu lavere, og maksværdien er blevet meget lavere. Spredningen, det spreder sig over en meget mindre stykke, kan man sige. Og første option er på 181, og anden option er 116. Men her er det op til den 1976, mens hernede er det kun til 1408. Så spredningen er mindre, og medianen ligger et helt andet sted. I opgave 2 har vi en opgørelse af aldersfordelingen blandt Folketingets medlemmer i 2011. Så har vi intervaller med alderen, 25 til 30, 30 til 35 osv. Intervaller med 5 år. Og så har vi procentdelen af hvad de forskellige fylder. Og opgave A går ud på, at jeg skal tegne en sumkurve af aldersforskellen og bestemme et kvartalsæt. Jeg starter med at have inde. Jeg starter med at procentdelen har jeg, men udregningen igen, det er bare hyppighed divideret med summen, sum, parentes, hyppighed, parentes slut. Husk, den skal kunne genkende det, skal også, hvis der også står det her, skal den ikke genkende det, så er ikke nødt til at skrive. I skal skrive det sådan rigtigt, for ellers genkender den ikke, og så bliver det ikke fed test. Men i hvert fald, så så tager I endepunkter fra jeres interval, altså her er det 30, og så er det sådan 35, 40, 45, 40, 50, 55 osv. Og så skal vi udregne det jeg har kaldt kumuleret, og det er kumulativ sum, det som står hernede, det er måske ikke så let at huske lige hvordan det hedder og så videre, så skriver det ned, hvis det skal gøres det. I hvert fald så skriver jeg kumulativ sum, parentes frekvens, husk den skal genkende med fed skrift, og derefter er det bare enter hele vejen ned. I får så en dejlig masse data, som gerne skulle give 100 til sidst. Yes. Ja, det er egentlig de forskellige. Når den har fået det første, så er det 13,3% eller som er taget. I hvert fald, så går I hjem, så skal I lave et punktplot. Jeg har allerede lavet det her med, kan I se. Men det gør I godt, I trykker I. Først skriver I, det skal 110 op i y-aksen og 100 ned ad x-aksen. Og minus 1 og minus 1 skriver I hernede. Yes. I hvert fald skriver I ind værktøjer. Grafindtastning. Punktplot. Går I op ad x-aksen, så er det endepunkter. Endepunkt. Nu skal I se, nu synes jeg ikke, jeg har skrevet rigtigt, så jeg vil kigge. Endepunkt. Nej, det kan godt være, at den ikke genkender og kumuleret. Yes, ja, de kom frem alligevel. Så sidder I og
simpelthen gå ind, så tager I geometri, punkter linjer, så er det linjestykke, dejlige linjestykke, så er ikke også sådan her med alle sammen, bum, til I får linjer hele vejen ned, som jeg også gjort. Og så bagefter skal jeg simpelthen fantastisk nok, når jeg har taget det linje, så går jeg ind og trykker handling, og så trykker jeg i funktion, og så skriver I simpelthen bare 25, 50 og 75, så kan I se hvornår den rammer 25, 50 og 75%. Yes. Så går I ind og så laver I skæringspunkt. Ja, det er den her skæringspunkt, I skal bruge. Eller også, jeg tror også den anden måde, man kan, jo, her er der også skæringspunkt. Men i hvert fald kan jeg også bruge den her som skæringspunkt. Der er den her. Og så tager jeg et linjestykke, og så får jeg et skæringspunkt. Og det skæringspunkt, altså der hvor I har 75%. Og jeg har så fået 54,3. Det er 75%. Altså der er 75% under 75% af dem, der har arbejdet i Folketinget, er under 54,3 år. Eller 54,3 år. Under eller det samme som 54,3 år. Yes. Og så er resten over. Så for at finde en vis procentdel imellem to, så skal I opgave 2, B'eren, skal jeg finde, hvor mange procent af Folketingets medlemmer er mellem 57 og 67 år gamle. Så går I ind, og så trykker I. I hvert fald kommer ind. Når I så skal lave jeres, I skal udregne procentdelen mellem 57 og 67 år, så gå ind under grafindtastning, og jeg skal også redigere, gå ind på ligning, og så gå ind på linje, se x er lige mod c, og så får I en lodret linje op, så skriver I så 57 og 67, I laver det 2 gange, yes. Så laver I, går I ind og siger undersøg, så går I ind og tager skæringspunktet igen, som før, og finder skæringspunktet ud i 2, så får I 2 tal, så får I 67 og 57, og så det kommer noget, og de 2 tal minuser I så hinanden, og det står allerede i procent, det er over jo, og så får I så en procent, og jeg har så fået det til 15,9%. Så 15,9% af Folketingets medlemmer er mellem 57 og 67 år gamle.